Skal du holde din bil først? Okay, sådan holdt. Få den bil væk! Det er flot her. Får du ikke snart den bil væk, eller hvad? Nej. Det er ikke mit værelse. Mit værelse? What? Jeg har fjernet huset, fordi du ikke rykker den grimme bil. Skal rykke den? Tak. Nej, hvor stop! It's now! Klik på go-knappen. Det kan jeg jo ikke, for jeg er ude af min bil, og jeg er ikke ude af min bil. Jeg står fast inde i bilen. Du banger ikke. Jeg bliver nødt til at trykke skip. Så er der ingen penge til dig. Go. Jeg sparer op til 15.000. Okay, jeg er stadig. Lidt så. Skal jeg hen? Men jeg håber, jeg gider se det her på. Lad mig være. Don't care. Så kommer det. Så gør man sådan der. Så har man kryds på. Gør man sådan. Fuck. Nej. White screen!